Efter at røverbanden er stukket af, forsvinder der dyr i skoven. Forsvinder dyrene tilbage i skoven. De lille grupper. Den lille gruppe venner samler sig i midten af lysningen. Nierne kigger på de mange huller i jorden. De ligger der ligger blot en lille stræk krystal i bunken. Det var ikke mange, vi fik reddet, siger hun. Nej, men vi fik da slået tyvene på flugt. Kom så. Siger Naila. Så i det mindste har vi fået løst problemer. Ja, det var sandelig ikke med din hjælp. Snifter Odo. Og himler med øjnene. Det er når man gør sådan her. Taco. Hvad er din opfindelse, hvor vi lige ved at tabe? Nailas kinder bliver røde, og hun kigger ned i jorden, og jeg er bange for, at vi ikke helt har løst problemet, siger Enzo. Hvad mener du, spørger Naila. Og så fortæller Enzo om det uhyggelige stemme i krystalkuglen. Ja, i hvad? Krystalkugle. Ja. Så nok har vi slået tyvene på flugt, afslutter han. Men der er en stor ondskab derude, der mester bruger krystallerne til at skabe en grusom hær. Mirno samler de sidste krystaller op. Han vil bruge skoven livskraft til at skabe en hær. Den